Nej. Hvad? Hallo, kan du så stoppe? Bitch. Du slår den anden ko ihjel. Jeg er ikke fuld endnu. Og vi gider ikke tage en bil, fordi at... Go vegan. Jeg skal have en toiletpapir. Kan du så give det? Det var godt faktisk. Men jeg døde ikke, fordi jeg er ude en løve. Jeg er faktisk yderlig. Stor pik. Hvad? Åh, shit, du var den der hårdt, mand. Kan du så sende mig en invitation? Ja, hallo? Kan du så lige... Kan du så begynde at hende her lige pludselig at tage over? Vent, hvad? Skal der lige der? Det er det, jeg siger. Det er sådan, det er den onde del af mig. Hvad for noget? Det tager bare over ham nu. Ja, det tror jeg da gerne på. Nu synes jeg lige, du holder kæft. Nej, du holder kæft. Nu synes jeg lige, vi snakker ordentligt. Er du okay for over egentlig? Om jeg er okay? Hvad er jeg okay? Det er dig, jeg... Hallo? Ja, hej. Hvad? Jeg kan ikke kontrollere det. Nej, det kan du ikke. Ida. Jeg havde ikke slugt min rugbrød helt. Jamen, hallo, hvor langt væk er du ikke lige? Ja, det er over ved tårnet. Hvad? Ja! Elsker du mig ikke nok? Nej, han gør. Hallo, kan I ikke så snakke pænt? Vi prøver. Nej, vi giver ikke engang en indsats. Hvad, skal vi ikke have flere til gruppen? Jo, du kan bare invitere, hvis der er. Family friendly content. Stæver man til T-Rex? Det er bare T og så R-E-X. Det ser bare forkert ud. Ja, du kan ikke stave. Nej, det kan jeg ikke. Det er derfor, jeg spørger. Jamen, så du har gået på gymnasiet. Ja, det har jeg for helvede, men nu slapper du af. Jamen, du kan ikke stave til T-Rex. Nej, det kan jeg ikke finde ud af. Nå, der er bare skrevet T for T-Rex Group. Okay. Men hallo, hvem er ham den anden, du er sammen med? Er det Peter? Nej, det er en anden en. Han er fuldvoksen. Det var Peter sgu da næsten også. Nej, han var du. Okay. Jeg har ikke brækket benet endnu. Sådan. Ja, ikke? Det er fandme også godt gået. Jeg synes, det er noget lort. Hvad for noget? Hvad siger du, Ida? Hun kom tilbage. Ah, okay. Jeg kommer og tager mig. Hvad fanden? Det er bare det, at du er helt nede i bjerget. Og det var sådan... Kom i for helvede! Der sidder og råber og sådan... Der er bare dinosaurer rundt omkring. Bare sådan... Hvad fanden var det for det? Hvad fanden? Hvad fanden var det? Og det var sådan... Kom i for helvede! Kom i for helvede! Hvad er der, fru? Bro, er vi nu gift? Hvad? Det ved jeg ikke. Yes! Hvad? Hvad fanden var det? Det var sådan... Yes! Sådan lyder jeg nu, når jeg løber. Ej! Ja! Hvad fanden er det for noget? Jeg skal op til spilmester Martin! Jamen power! Jeg kan se dig! Nix. Nå, nix! A little later. Kan du så komme op? Jeg prøver ligesom! Jeg kan ikke! Og jeg kan komme op nu. Ja, bare gå videre deroppe. Nej, kom med til mig, hvis du skal have noget mad, jo. Hvad fanden? Yes! Okay. Nej, lad mig spise den først, hvis der er, så kan du spise det der resten, der er. Så er der mad. Det var godt. Men vi skal jo den her vej. Jeg går lige, du lever der stadigvæk ind i karakteren. Hallo? Hvad er der? Tommy! Ja? Du lugter! Hvad fanden? Kan du snakke pænt? Nix. Det var godt. Ja, det er mange timer at bruge det her. Hvor mange timer har du brugt? Altså, en T-Rex, hvis du skal være fuldvoksen, ikke? Så er der omkring 10 timer eller sådan noget. Så du siger til mig, at du bliver sur, hvis jeg tiltrækker opmærksomhed? Ja. Okay. Please don't. Jeg kan høre noget mad. Vi skal ud og jage nu. Vær forsigtig.
Kan du holde din kæft? Tommy? Ja, hvad er der, Ida? Vi passer bare ikke sammen. Det er også helt fint, at du har fundet en ny. Men det jeg prøver at sige er, at jeg går. Ja, ja. Det er helt okay. Jeg tror simpelthen ikke, du fatter noget. Hvor skal du hen, Ida? Oh god. Jeg er ude.